จังเลยมีใครก็ไม่บอกหากับใครก็ไม่เอ่ยปล่อยให้น้องหาDoopy up in the airing. Beautiful house. Bị sơ cửa, silent house. Đó. Sådan bliver det pus om morgenen, og jeg når på 2 forskellige. Nu går han ugen. Ved du hvad, det er jo for godt til at være sandt. Jeg har ikke tid til at ringe til hende, Kirsten Hansen, som hun hedder i varerne. Fordi det tager lang tid med at snakke med hende. Ja. Det handler lige til mod, til godt når det. Det gør han i år. Ja. Og så vil hun sende noget, det koster